Okay, nu skal jeg vise jer, hvordan GeoGebra ser ud. Altså heroppe, der er nogle forskellige funktioner som punkt, og så kan du sætte punkt her, og du kan trække rundt med punktet og sådan noget. Og så kan du heroppe, de streger her, så kan du trykke linjestykke, så sætter du et linjestykke. Og hvis du har skal sætte en linje, så sætter du en linje, der går ud over skærmen. Og så kan du sætte en trekant, lige hvor du har lyst, og du kan sætte en firkant, og du kan sætte lige hvad du har lyst til. Og så kan du sætte herover, der har du flere funktioner her med cirkler og sådan noget. Så kan du sætte en cirkel, sådan der, og så kan du sætte en ellipse, og så har du, ja, og så er der algebra-vindue, og her har vi tegneblok. Og hvis du lige trykker sådan her, så kan du sådan bestemme, om det skal være meget, farvet inde i. Hvis jeg lige trykker på den her, den der, så trykker vi på den der, så kan vi se der. Så trykker jeg på, så kan vi se, nu bliver det meget mere mørkt, fordi jeg går den der hen. Jeg kan også lave stregen meget mere tydelig, og lave stregen om, sådan her, og sådan her. Og så kan jeg flytte rundt med det hele her, sådan her, og det er det her.